skal I høre. Vi prøver lige en gang at få samlet op på alle de der ting, I har undersøgt. Og jeg ved i hvert fald den første. Nu kunne jeg tage den her anden swimmingpool. Hvis nu den var 4, havde en sidelængde på 4. Hvor mange fliser var det så, vi skulle bruge til at bygge andet swimmingpool, Kent? Hjælp mig lige med det. Kom. Og altså summer I lige med jeres sidemarker, hvis I ikke kan huske det. Hvor mange fliser går der til andet swimmingpool, når sidelængden er 4? Det er der altså flere, der kan svare på, for jeg ved, at jeres øjne fungerer glimrende. Fedt, mand. Og Noah? 4. Ja. Hvor mange fliser går der så til den her? Felicia? 12. Så tænker du, der blev 12. Ja, skriver jeg herovre. Okay, hvad nu hvis den der swimmingpool havde en sidelængde på 5? Hvor mange var det så, der var? Okay, ja. 16. Så var det noget med 16. Er der nogen, der har bygget nogle andre swimmingpool, som de kan fortælle os om? Nu hører vi bare, hvad I sådan lige har fundet ud af. Ja, Aske, hvad har I fundet ud af? Ja, vi har bygget en med 20. Okay, I har bygget en med 20. Sejt nok, mander. Og hvis der var 20 i sidelængden, hvad blev der så? Hvor mange fliser skulle man så bruge? 76. 76? Hold nu op. Er der nogen, der har bygget nogle andre? Eller tegnet nogle andre? Lauke? Vi har tegnet en på 25. På 25? Hold nu op. Og der skulle være 96. Der skulle være 96? Okay, hold nu op. Er der nogen andre? De behøves ikke være så store, men altså, er der nogen af de andre, der har bygget noget? Er der nogen, der har bygget sådan en med en sidelængde på 6, eller en sidelængde på 7, eller 8, eller et eller andet? Jeg ved, nogen må have bygget den med 10, for det skulle vi jo prøve. Malik, hvad har I bygget? Ja, vi har lavet en 10. En 10'er? Okay, så når vi har en sidelængde på 10, Malik? Ja. Så bliver den til 40? Okay. Fedt, mener. Er der andre, der har bygget en med 10, som også har fået det til 40? Therese? Vi har fået det til 36. Vi har fået det til 36? Ja. Det er der andre. Og det er jo lidt spændende. Kan jeg vide, hvorfor nogen har fået det til 40, og nogen har fået det til 36? Felicia? Jeg har fået det til 38. Ej, nu bliver det virkelig spændende. Så nu har vi altså tre gode bud på den der nummer 10. Okay. Prøv lige en gang at hjælpe mig med, hvordan ser den ud, hvis jeg skulle tegne den? Og nu kan jeg slet ikke finde min... En viskedims. Tak, Sabine. Okay. Hvis vi er lidt uenige om den der 10'er der, så prøv lige en gang at hjælpe mig. Hvordan ser den ud med en sidelængde på 10? Jessica? Der er 10 på den. Der er 10 på den ene side? Ja, det kunne være her. Hvad? Så der er 9 på siden. Nej, 8 på siden. Så er der... Nej, ja, nu tror jeg, at vi lige skal stole lidt på dig. Nu tegner jeg den sådan her. Så siger du, så kunne man tælle det som 10 derop. 8 her. Ja. Okay. Så du tænker, hvor mange vil der være i den, som har en sidelængde på 10? Hvad giver det, hvis vi lægger de her tal sammen? 36. Okay, 36. Er I enige i det? Ja. Yeah. Okay, så prøver vi at gå med 36. Nu synes jeg, at det her det ser lidt rodet ud, så jeg kunne godt tænke mig, at vi lige prøvede at få på ordnet vores tabel en lille smule, sådan, så de sidder i størrelsesorden. Det kan I altså godt. Og vi har den der 4, den hed 12. Så har vi 5'eren, den hed 16. Er der nogen, der er lykkedes med at bygge 6'eren, eller kan fortælle mig, hvor mange der går til 6'eren? Vi lavede 6'eren. Ja. Har I lavet den, Felicia? Ja. Hvor mange var der i den? Der var 20. Sejt. Er der nogen, der måske har bygget 7'eren? Det synes jeg nemlig, jeg har hørt rygter om. Therese? 22. Ja. Nå, der er nogen, der er sådan lidt urolige, Felicia. Du ser ikke helt enig ud. Jeg får det til 29. Du får det til 29? Og nu er der flere urolige fingre. Jessica? 24. Ej, altså. Så vi har 22, vi har 24 og vi har 29. Der er meget uenighed. Er der nogen, der vil komme med et godt bud på, hvordan kunne vi vide, hvad der... Altså,
Er der et godt gæt på, hvad der kunne være det rigtige? Måske en god forklaring, Lauke? Hvad hedder du nu, at... altså, vi har også fået det til 24. Okay. Men det er på grund af 6'eren, ikke? Ja. Den har vi fået til 20. Ja. Og så har vi så fundet ud af, at det er bare 4-tabellen. Så er bare 4 plus. Der er bare noget med noget 4-tabellen. Hvor kan jeg se 4-tabellen henne? Det kunne være, der lige var lidt flere. Prøv lige en gang at snakke med jeres sidemakker og brug øjnene en gang. Hvor synes Lauke, han kan se noget 4-tabel henne? Far Anton? Ja. 7 og 6, og der... På 6'eren, der er det jo 20, og så, ja. Og så på 7'eren. Ja. Og det er så med 4 og 5'eren. Ja. 12 og 16. Så du ser simpelthen et eller andet her, der sådan hopper? Ja. Ja. Og hvor meget er det hopper? 4 per gang. Så den vokser med 4 per gang, hvor den... Nå, okay. Så har vi den der hedder 10, der sagde, det var 36. Og så er der godt nok også nogle store, nogle 20. Den hedder 76. Og I havde 25, den hedder 96. Jeg synes ligesom, at der er nogle regnestykker, I bruger. Var der ikke nogen, der havde skrevet nogle regnestykker ned? Hvordan var det nu, I fandt ud af den der med 20 for eksempel? Altså 10'eren, der så jeg lige, der var nogen, der sagde 10 plus 10. Det var Jessica, der forklarede det. Og så så hun 8 og 8. Okay. Er der nogen andre, der kunne lave nogle smarte regnestykker? Hvis nu den der swimmingpool på 20, hvis man skulle forestille sig den. Der er ikke meget energi tilbage. Ja. Aske? 20 plus 20. Okay, I vil sige 20 plus 20, ja. Og så 18 plus 18. Og så 18 plus 18, okay. Hvad kunne det så være for et regnestykke, der var på den til 25? Ja, Jessica? 25 plus 25. 25 plus 25. Så det ville være, hvis vi havde vores swimmingpool her, så ville vi have 25 heroppe, og vi ville have 25 hernede. Og så spørger du mig, ville der så være 23 på den anden side? Det ved jeg sørme ikke. Hvad siger I andre? Ville der så være 23? Ja. Yeah. Yeah. Hvorfor ville der det? Fordi vi er ude. Lue? Fordi at man minuser 2. Hvorfor minuser man 2? Fordi at til den side, der er øverst, ja. Så når man kører ned, så tæller man en med op øverst. Okay, så det er ligesom om den her op, den tæller man ikke med? Okay. Og så betyder det, så ligger der hvor mange herinde? Hvor mange ligger der så der? 23. Og så ligger der også hvad herovre? 23. Okay. Sejt nok. Okay, så spørger jeg bare det sidste spørgsmål. Det sidste ondt i hovedet spørgsmål, som man lige skal snakke med sin sidemakker om. Hvad nu, hvis jeg skriver 100 hernede? I kan ikke bygge den, I skal ikke tegne den. I skal snakke med jeres sidemakker først. Gav vide, hvor mange fliser man skulle bruge, hvis kanten var 100. Måske kan man bruge nogle af de der lidt tjekkede regnestykker. Jeg skal lige høre, I summer lidt mere med jeres sidemakker. Okay, er der nogen, der vil hjælpe mig? Med et gæt på, hvad for et regnestykke kunne vi lave til den der med 100? Nora? Du kunne tage 100 plus 100. Jeg kunne prøve at tage 100 plus 100. Okay. Ja. Og så... Stem sammen. Ja. Ja. Og så kunne man tage 100 plus 100. Ja. Så plus 200. Altså, så det her, det giver jo 200. Ja. Så hvis man sådan kigger på systemet, den der hed 25, når der var 25 i sidelængden, så sagde vi 25 plus 25 plus 23 plus 23. Og når den hed 20 i sidelængden, så sagde vi 20 plus 20 plus 18 plus 18. Så hvad er det, der mangler hernede ved 100 plus 100? Er der nogen, der kan få øje på det? Malik? 98 og 98. Hvorfor det? Altså man kan bare se, at der er 10, så er det 8. 20, så er det 18. 25, så er det 23, så den går helt til 200. Okay. Så den går, der er noget med, den går 200. Ej, jeg skriver godt nok rædselsfuldt på den her tavle i dag. Sådan der. Okay. Så hvor mange fliser vil der gå? Det er et ret sygt regnestykke, det her. Men hvis nu man skulle finde ud af, at man havde lagt 100 fliser på den ene side, eller sidelængden på swimmingpoolen, hvor mange fliser skulle vi så bruge i alt? Ja. 396. 396?
Hold nu op. Der skal altså lægges nogle fliser så. Nu skal I høre, mine damer her. Det her, det var virkelig hårdt arbejde, ikke? Jeg synes, I gjorde det virkelig, virkelig godt.